Hvad angår forhjulstrækker, så er det her noget af det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Det er den nye Honda Civic type R med 320 heste, og de skal altså plantes ned i de her store 20-tommer dæk. Og det er faktisk lidt af en oplevelse. Senere der skal jeg ud på noget, der hedder Lausitzring uden for Dresden, altså en racerbane, og prøve den her. Og det er 4. generation Civic, som jo bare er blevet vildere og vildere. Forhjulstrækket er altså bevaret, men i sidste generation fik den en turbomotor. Og det har den her altså også, som så er steget med 10 heste. Det er en vild bil, det her. Normalt, jamen, for at komme op i den kategori, jamen, så er man oppe i firehjulstræk. Men det vil Honda ikke, fordi det skal stadig være sjovt, det skal være let, og det skal være direkte. Så vi må se, om den her bil den har noget greb. Den nye Honda Civic Type R med 320 heste tilhører en bestialsk del af GTI-klassen. Det er her, hvor man er langt over Golf GTI, som jo lige har på den anden side af 200 heste. Her er vi jo over 300, så det er i klasse med især Ford Focus RS, som har 350 heste. Men Civic'en har jo som sagt forhjulstræk. Vores Ford'en, jamen, den har jo simpelthen firehjulstræk for at få alle kræfterne ned i jorden. Men virker det så, det her med at sætte alle de her kræfter på forhjulene? Det gør det i høj grad. Herude på landevejen, der står den limet fast, som ingen forhjulstrækker, jeg har prøvet før den. Og det er simpelthen, fordi Honda har en fantastisk avanceret og rigtig, rigtig god undervogn. I forhold til den gamle, der har den fået en ny bagvogn, altså en ny bagaksel, som er langt mere sofistikeret, og det gør den mere stabil. Det gør også, at man langt bedre kan udnytte kræfterne i sving, altså uden at blive bange og uden at miste den stabilitet, bilen rigtig, rigtig godt kan levere. Og det, der også er i forhold til den gamle type R, det er, at platformen er helt ny. Man sidder lavere, bilen er generelt lavere, og akselafstanden er længere. Det er noget af det, der giver stabilitet i den her bil. Ja, og så den her 2-liters motor med turbo. Det er en fantastisk vidundermaskine, altså overtaget fra forgængeren, men så finpoleret, og den har fået nogle flere heste, primært på grund af et ændret udstyringssystem. Og den er jo så fed, den trækker fint fra bunden. Man kan mærke, når turboen sætter ind, og så kan man mærke, når Hondas VTEC-system det sætter ind. Der bliver virkelig lukket op for portene over 4.000 omdrejninger. Og den trækker, og den trækker, altså langt, langt op i omdrejninger. Det går virkelig fremragende, og så er den selvfølgelig koblet med en gearkasse, som er endnu bedre end den gamle, hvor skiftene falder nemt, og man kommer sjældent til at skifte mellem gearne. Det hele det smutter bare. Og så er der den her. Før havde Civic Type R to opsætninger, altså med støddæmper, styretøj, motorrespons. Nu har den tre. Den har en comfort setting, og så har den en sport setting, og så har den Type R, altså plus R. Og heroppe, der bliver den bliver helt hård, og den bliver helt skarp på alle sanser. Men den fungerer faktisk også overraskende komfortabelt. Civic Type R er nu en af de mere komfortable i klassen, hvor for eksempel Focus RS det er en af de mere hårde. Prisen? Vi er oppe på 565.000 for basismodellen. Så er der en GT-pack med automatisk klimaanlæg og en masse andet udstyr for 20.000 mere. Det er dyrt. Men det er også meget bil. Nu er vi kommet fra landevejen ud til noget, der hedder Lausitzringen, som ligger uden for Dresden. Og her skal vi rigtig ud og give gas i den nye type R og prøve, om det her differentiale og det hele og de her 20-tommer dæk, de virkelig står godt fast. Så følg med. Tiden her, hvor man sagtens når op på den 200 km i timen, før man skal bremse, før den her meget, meget skarpe kurve. Og de sidste runder her, de har kørt i R+-mode, altså den absolut aggressiveste, hvor både styret
køretøj, støddæmper, hele lortet. Det bare er i max strammeste mode. Nu skal vi køre ned, fordi når man har sådan et sportsapparat her og har været ude og bare køre det hele igennem på sådan en bane her, jamen så er det vigtigt, at man køler ned. Bremserne og hele mekanikken skal have lov at køle af. Især bremserne, det er jo en hård omgang for sådan nogen. Men du kan jo lige bruge tiden på at fortælle, hvordan den egentlig kører ud. Det er lidt svært, når man sidder og fyrer afsted med et par hundrede i timen og skal koncentrere sig om at ramme apex osv., som jo er det vigtigste ved det her. Men der er for en forhjulstrækker, som det her jo er, som er 320 heste, ekstremt greb. Altså der er lige så meget greb i den her, vil jeg sige, som der er i en Focus RS med firehjulstræk. Det er virkelig forbløffende, hvor godt Honda er lykkedes med den her. Og hvor forgængeren var en tand mere ro og lidt mere ustabil på nogle punkter, jamen så er den her lidt mere et multitalent, hvor prøv at sige, det er nemmere at trække noget ud af den for os, der ikke er racerkører og ikke er super vant til at være på en bane. Det var fedt det her.